Hej YouTube, jeg vil godt lige vise jer, hvad jeg har lavet de sidste par dage med Redstone. Og ja, jeg har lyst, også fordi jeg er stor fan af Gex. Men jeg tænkte på, her vil jeg have Brian, og her vil jeg have Potter XD, og Mr. Fausing herover. Og så Gex. Så vi prøver lige til den. Ja, det er da bare smukt. Det er let at bygge, synes jeg i hvert fald. Men jeg synes det er dårligt. Og når du skal bygge sådan en raket, raketting, så skal du sælge den i craften. Det synes jeg er ret dårligt. Nå, men det hele er bygget på næsten, jeg ved ikke, 6 eller 7 blocks ude, var det der. Her er mit system, hvor jeg så trækker i et håndtag. Så kommer alle de der pistons ud, og så kan repeateren gå igennem og affyre. Det er lige det, jeg har gået og lavet min singleplayer map. Som sagt, vil jeg have Brian her, og Potter her, og Mr. Fausing. Måske skulle jeg... Jo. Det var det, jeg vil sige. Og rigtig mange gange tak for de 50 subs. Nu kan jeg så se, at vi har 52 subs. Men på vores vegne vil vi sige rigtig mange gange tak. Og ja, som lovet vil jeg så vil mig og Mads så lægge nogle videoer op med 50 subs special. Men jeg tror bare det var det. I må have fortsat god jul og godt nytår. Hej derude.